I dag skal jeg vise jer, hvordan man laver sådan en ninja-stjerne her. Ja, og I kan bruge dem her til at hjælpe jer med. Sådan en kuglepind eller en blyant og en saks. I lægger vi til side. Og husk, I må ikke kaste med dem her ninja-stjerner, fordi vi går ondt. Og, ja, og I kan også træne med dem, hvis I vil. Og det kommer vi til senere. Nu lægger vi den væk. Først skal jeg folde den herover. Sådan, og så strege den ned. Så har jeg den sådan der. Så skal vi tage den herover. Man kan godt rive den af, men det gør vi ikke nu, fordi vi ikke har så meget tid. Vi bruger bare saksen. Jeg kan ikke nå det, så Okay, hold mod. Så gør vi sådan her. Godt. Nu har vi taget 2 dele, og vi skal gøre det om til sådan en her. Vi tager lige den ene først. Vi folder den. Og så skal vi gøre det igen, som dobbeltfold. Godt. Og så skal I gøre sådan her. Sådan, så er jeg færdig. Så skal vi gøre sådan her. Åbne den. Nu kan I se den her streg også. Der kan I bruge blyanten, hvis I vil. Guld. Det behøver I ikke. Nej, men I kan godt. Og så gør I sådan her. Sådan. Og så skal I gøre 80 grader. Sådan her. Og så gør det samme. Godt. Og så drejer vi den om. Nu har I ligesom min, som den her, ikke også? Og så tager vi den her over. Og den her over igen. Ligesom den anden. Og så har jeg ligesom sådan her. Men jeg kan godt lade os dreje her. Men det gør vi ikke lige. Og så tager jeg den her foldning, ikke også? Den her foldning. Den her. Så det er sådan her. Godt. Nu har vi sådan her også. Og så skal I dreje den herover. Og det gør I det samme på den anden side. Og det herude, det skal I ikke tænke på. Det kommer i hvert fald ikke med. Så jeg gør sådan her. Og så har jeg en diamant. Og så har jeg en diamant. Så den ligner sådan her. Og vi har allerede lavet en i forvejen, så... Ja, så vi gider ikke have så bruge så meget tid. Og husk nu, I skal bare lave den samme helt præcis. Og helt præcis sidst med de her 2 her. De 2 fra de papirer der, som vi brugte. I tager den her herud, så I har sådan her, ikke også? Så lægger I den herud. Og ligesom, det er ligesom uret. Nedenunder, bunden først. Og så her. Og så her. Og så tænker jeg, hvordan man laver, hvordan I får den fast. Og det gør vi sådan her. Kan I se hullet her? Det hullet her. Det skal vi sætte det ind i. Og det gør vi sådan nu. Så. Og så hiver I lidt i den. Sådan helt ud. Og så skal I mase den lidt. Og nu skal vi vise så, som jeg har kastet. Og så har vi en ninja-stjerne. Og kender er ret spidse. Og I må ikke kaste på børn, eller tæt ved nogens øje, ellers går det rigtig ondt, og nu skal det bløde. Og nu skal I se et sår, som min ven har kastet på mig. Den der. Det der sår lige der. Og det har blødet rigtig meget, og svidet rigtig meget. Fordi den her ninja-stjerne skarp her, den har snittet mig. Og det har blødet rigtig meget, og det svidede meget. Og derfor skal I ikke kaste den på nogen mennesker. Godt. Ses.